Brink, du har været flyttet lidt rundt her på det seneste, både som stopper, men også op på den centrale midtbane. Hvordan har det været? Jeg synes, det har været godt. Jeg synes selv, jeg fik spillet en god kamp op i Hobro. Kom lidt ind mod Hillerød lidt til sidst, men jeg er glad for præstationen op i Hobro. Ja, det er jo ingen hemmelighed, at jeg føler mig bedst tilpas nede som stopper, men ja, synes, jeg kom godt fra det. Nu har jeg spillet en del kampe her på det seneste, også med en træningskamp i Viborg i mandags. Så hvordan er formen i øjeblikket? Jeg synes, det er god. Jeg synes, vi ser skarpe ud hele truppen. Ja, tester også her mod Viborg. Der synes jeg, at vi leverede en fin indsats. Lidt skævt resultat, men jeg synes, præstationen egentlig var god. Personligt føler jeg mig i rigtig god form. Stiger sig selv med 90 minutter på midtbanen, det er ved at være længe siden. Så jeg føler mig skarp. Nu nævnte du selv, at du spillede en god kamp sidst mod Bro, og Hobro er også vores næste modstander. Hvad tænker du, det bliver for en kamp her på hjemmebane? Ja, vi fik en hurtig scoring deroppe sidst, og det gjorde måske lidt mentalt også, at man har resultater beskyttet lidt. Så jeg håber måske, at vi kommer lidt højere op på banen og så får lagt lidt andet pres på Hobro. Så ja, lidt højere, flere højere pres, og ellers en god præstation og en sejr. Klasse. Tak for det.